Det er en kold tid, som vi lever i. Sådan sang Kim Larsen tilbage i 1976. En kold tid, ja. Sådan var det engang i Danmark. I Anker Jørgensens Danmark. Ikke bare på Østre Gasværk, men over det hele. Der var krise, der var arbejdsløshed, der var usikkerhed. Jeg har ikke nogen penge og ikke noget job. Det har været sådan længe. Gud ved, om det nogensinde holder op. Ja, det sang Kim Larsen. Men det holdt op. Heldigvis. Danmark bevægede sig ud af den kolde tid. Skridt for skridt. Væk fra Anker Jørgensens fejlslagne politik. Væk fra afgrundens rand. Væk fra socialismen. Takket være gradvise reformer siden 1982 er Danmark ikke længere Nordens Grækenland. Danmark har bevist, at reformer virker. Vi har mange at takke. Poul Schlüter og Henning Christoffersen, Poul Nyrup, Anders Fogh, Lars Løkke og ja, også Helle Thorning. De har alle sammen en del af æren for at bringe Danmark på ret kurs. De har alle sammen en del af æren for, at det er en god tid, som vi lever i. Det går nemlig godt i Danmark. Aldrig før har så mange danskere haft et job, og aldrig før har staten været så langt væk fra en statsbankrot. Vi har grund til at glæde os. Men desværre har vi også grund til en vis bekymring. Der er nemlig nogle, der savner Anker Jørgensen. Socialdemokratiets leder Mette Frederiksen er mere glad for Anker Jørgensens ødselhed, end hun er glad for Helle Thornings reformer. De kalder mig jo Anker, de ansatte inde på Christiansborg, sagde Mette Frederiksen forleden. For Mette Frederiksen vil være gammeldags socialdemokrat. Hun skammer sig helt tydeligt over sin tid i Helle Thornings regering. På Socialdemokraternes kongres i september, der lagde Mette Frederiksen yderligere afstand til reformkursen. Se bare her. Er vi blevet mere klassiske socialdemokrater på fordelingspolitikken? Ja, det er vi. Og kan I huske det sidste regeringsgrundlag? Der var en enkelt formulering, som der, tror jeg, var mange, der synes var sådan lidt mærkelig for en socialdemokratisk ledet regering. Det der med, at vi skulle videreføre den borgerlige regerings økonomiske politik i bredeste forstand. Kære kongres, skal vi ikke være enige om, at den formulering ikke kommer med igen? Ja. Mette fortryder. Mette fortryder, at Helle Thornings regering lovede at fortsætte reformkursen og den borgerlige økonomiske politik i bredeste forstand. Mette fortryder alt det, der gik godt. Hvor er det sørgeligt og kortsigtet. Reformerne har nemlig været en klokkeklar succes for Danmark. Bare siden 2006, der har vi gennemført reformer med senere tilbagetrækningsalder, reformer af dagpenge, lavere skat på arbejde, lavere afgifter for forbrugerne og meget, meget mere. Reformerne har løftet vores velstand og sænket vores skattetryk. Venstre har været med hele vejen. Prøv en gang at forestille jer, hvis ikke vi havde gjort noget, så ville bundskatten skulle have været 9 procentpoint højere, bare for at finansiere den offentlige sektor, vi har i dag. Og det ville betyde, at en LO-familie ville have 65.000 kroner mindre til sig selv om året. Nu er vi styr på den offentlige økonomi, og hele samfundsøkonomien er i vækst. Det kan mærkes overalt i Danmark. I starten der var opsvinget noget, der primært var i de store byer. Nu oplever alle 98 kommuner fremgang i beskæftigelsen. Hvorfor skammer Mette Frederiksen sig over de gode resultater? Hvis Mette Frederiksen og venstrefløjen kommer til magten efter næste valg,
så risikerer vi, at de gode tider bliver sat over styr. For Socialdemokraterne er ikke særlig optaget af at gøre Danmark rigere. Socialdemokraterne er ikke særlig optaget af at finde de ressourcer, der skal til. Socialdemokraterne er derimod optaget af at love og love. Lov mere velfærd. Lov flere sygeplejersker. Men hvordan er det nu med Socialdemokraterne og løfter? Ja, de skifter hurtigt. Danskerne har ikke brug for flere af Socialdemokratiets tomme løfter. Danskerne har ikke brug for forslag, der forsvinder på 12 minutter efter valget. Danskerne har brug for troværdighed og ærlighed. Desværre så vil Mette Frederiksen ikke fortælle, hvordan hendes forslag skal betales, og hvad hun egentlig vil prioritere op og ned. Socialdemokraterne har nemlig ikke fremlagt et egentligt finanslovsforslag de seneste mange år. Jo, de trykte godt nok en lille pamflet, men de eneste præcise tal, man kan finde i Socialdemokratiets udspil, det er sidetallene. Mette Frederiksen, hun siger, at hun vil lade de offentlige udgifter sådan stige helt automatisk. Men hvis det sker, så bliver vores økonomiske råderum, vores opsparing, det bliver ædt op. Og så bliver netop ikke flere penge til de højt prioriterede områder. De områder, som Venstre prioriterer. Sundhed, tryghed, fællesskab. Regeringen har styr på økonomien. Vi anviser helt konkret, hvordan vi skal finansiere mere service på hospitalerne, flere politibetjente, bedre ældrepleje osv. Mette Frederiksen anviser intet. Hvis Socialdemokraterne vil gøre sig fortjent til magten, så skylder de at fremlægge et finanslovsforslag, hvor man kan se, hvordan de vil prioritere pengene. Hvor skal pengene komme fra med det? Og hvilke skatter vil du hæve ud over dem, vi allerede kender? Og hvilke skattelettelser vil du rulle tilbage, nu hvor du ikke vil acceptere ansvarlig borgerlig politik i bredeste forstand? Og hvorfor får vi ikke et helt klart svar på, om en flygtningefamilie skal have 10.000 kroner ekstra om måneden, sådan som hele dit parlamentariske bagland ønsker? Og hvorfor vil du ikke acceptere vores forslag om, at flere mennesker skal ind på arbejdsmarkedet, nu hvor vi står midt i et opsving? Vi mangler et klart svar og et sammenhængende svar fra Mette Frederiksen over hele linjen. En sammenhængende politik. Jo, en gang imellem, så hører vi jo sådan nogle forslag, der smutter ud, bliver snedet ud i medierne. Så Mette Frederiksen, hun vil genindføre skatten på arbejdsgiverbetalt telefon. Hun vil hæve skatten på generationsskifter i virksomheder. Hun vil indføre skat på Netflix. Hun vil indføre en afgift på at gå i biografen. Og så vil hun hæve betalingen. Fordi 121.000 børn, der går på en af de frie skoler i dag. Og det kommer endda fra en politiker, der siger, hun vil være børnenes statsminister. Danmark har ikke brug for den slags nye byrder på befolkningen. Og det bedste, man kan gøre for børnene, det er at give deres far og mor et job. Det sker ikke ved at lægge nye byrder på erhvervslivet. Danmark skal fortsætte den reformkurs, der har givet stor succes, og det vil Venstre, med en stribe større og små reformer. Mette Frederiksen, hvad vil du egentlig? Sig du frem, for om ikke så længe, så skal vi til valg. Og valget, det er jo politikernes eksamen. Mette Frederiksen, hun regner åbenbart med, at hun kan charmere sig igennem ved eksamensbordet. I Venstre, der laver vi vores hjemmearbejde. Vi laver vores lektier, vi har svarene. Vi har evnen, vi har viljen. Socialdemokraterne, de prøver at mistænkeliggøre reformer. Og bare vent. Lige om lidt, så vil de prøve at mistænkeliggøre os. Socialdemokratiet vil tude vælgerne ørerne fulde med, hvilket forfærdeligt parti Venstre er. Venstre vil skære ned på det ene og det andet. Men I skal huske, I skal vide, det er vores politik, der hænger sammen.
Det er os, der skaffer pengene, og i vores finanslov er der én ting, der er sikker. Pengene passer, og vi passer på pengene. Og nu er det ikke længere bare Venstre, der efterlyser en økonomisk plan fra Socialdemokraterne. Det gør selv Mette Frederiksens allerbedste veninde, Pia Olsen Dyhr fra SF. Der er åbenbart ikke nogen, der ved, hvilken plan de overhovedet har. I de her år, ja, der beviser Venstre, at vi kan holde opsvinget på sporet, samtidig med, at vi giver plads til skattelettelser og øget velfærd. Ja, velstand og vækst, så vi også har råd til at betale for et ordentligt velfærd i den offentlige sektor. Nogle prøver sådan at tegne et billede af, at borgerlige og liberale ikke ønsker et velfærdssamfund. Det vil jeg ikke acceptere. For selvfølgelig er det borgerlig politik at ønske en god behandling på hospitalerne i Danmark. Selvfølgelig er det borgerlig politik at ønske en værdig hjælp til vores ældre medborgere i Danmark. Selvfølgelig er det borgerlig politik at sikre god uddannelse til vores børn og forskning i verdensklasse. Og selvfølgelig er det borgerlig politik at sikre ressourcer, så politiet kan gribe ind, når borgere føler sig truet i Danmark. Venstre adskiller sig grundlæggende fra Socialdemokratiet, fordi vi er i stand til at forene frihed og fællesskab. Vi giver plads til forskellighed. Vi ved, at et samfund er stærkest, når borgerne får lov til at udfolde deres talenter så frit som muligt. Og vi anerkender, at vi alle sammen på et eller andet tidspunkt får brug for en varm og hjælpende hånd for fællesskabet, uden at vi af den grund skal være klienter. Venstre og Socialdemokratiet adskiller sig også, fordi Venstre har styr på forudsætningerne, de økonomiske forudsætninger for alt det gode, vi gerne vil. Venstre har stået bag alle store reformer gennem årene, ikke kun de økonomiske. De reformer har sikret os en god økonomi. Det har sikret os et langt bedre sundhedsvæsen. Det har sikret os en klogere udlændingepolitik. Det har sikret os en konsekvent retspolitik. Det har sikret os en fornuftig klimapolitik, hvor grøn omstilling bliver kombineret med nye forretningsmuligheder. Og ja, det har også sikret plads til skattelettelser. 12.000 kroner om året, 1.000 kroner om måneden, så meget opnår en helt almindelig LO-familie i kraft af de skattelettelser, Venstre har gennemført bare siden 2015. 12.000 kroner om året, 1.000 kroner om måneden, det er også velfærd. Mere luft i økonomien er også velfærd for danskerne. Den politik, vi har ført, den skal vi ikke rulle tilbage. Den skal vi glæde os over. Det er en god tid, som vi lever i. Og man kan næsten fristes til at mindes Kim Larsen med ordene blip, bot, og Gud, hvor går det godt. Vi har, hvad vi skal have, af både stort og småt. Men lad mig afslutningsvis slå fast, at Venstre vil mere. Vi vil fortsætte reformkursen. Vi vil fortsætte med at gøre Danmark tryggere, rigere og friere. Venstre, det er os, der skaber de gode tider, og det er os, der gør de gode tider bedre. Tak.